Hej, det er mig, der er Teresa, og du har nok trykket ind på den her video, fordi du er interesseret i min videoworkshop, og det er jeg virkelig glad for, fordi jeg glæder mig afsindig meget til at afholde den her workshop. Video, det er en virkelig kreativ måde at fortælle historier på, og det er lidt en anden måde at gøre det på, end billeder er. Og jeg har selv lavet videoer i mere end 9 år, må det næsten være, fra da jeg var teenager og lavede videoer sådan lidt for sjov, og så til omkring for 5 år siden, hvor jeg begyndte at lave video professionelt for mine kunder og til mig selv. Derfor har jeg jo også fået en del erfaring, og jeg har virkelig brugt mange timer på at lære, hvordan man laver videoer på professionel vis, og hvordan man ligesom kan udfolde sig kreativt med video. Derfor vil jeg virkelig også gerne lære fra mig med al den viden og erfaring, jeg nu har fået mig, sådan at andre de kan komme lidt nemmere i gang med video. Derfor vil jeg altså tage dig med under armen på min videoworkshop, og så gennemgå alt, hvad der ligesom er vigtigt i forhold til videooptagelser, sådan at du kan gå hjem og have konkrete værktøjer at gå i gang med, men altså også vide, hvad du skal gå i gang med for at begynde enten at tilbyde dine kunder video, eller bare at begynde at lave flere videoer. Workshoppen den er både til dig, hvis du er helt nybegynder og næsten ikke har prøvet at tænde dit kamera på videoknappen. Og workshoppen er også for dig, der har lidt mere erfaring og gerne vil udvikle dig inden for video. Målet med den her workshop, og noget der har været rigtig vigtigt for mig at kunne hjælpe med, det er, at du går hjem fra videoworkshoppen og rent faktisk har lidt hands-on erfaring, som jeg godt kan lide at kalde det. Altså at du har nogle videooptagelser, som du kan bruge, hvis du har brug for det, i din markedsføring eller promovering af din måske nye ydelse. Men at du også har værktøjer og redskaber til at kunne gå videre med din video og udvikle dig på sigt. Vi starter workshoppen ud med det tekniske, altså kameraindstillinger, alle de ting, der er virkelig vigtige at vide, inden man sådan rent praktisk går i gang med at optage videoer. Så det er kameraindstillinger, det er ISO-lukketid, frames per second, alt muligt i forhold til slow motion, udstyr, teknik generelt og alle de ting, der er vigtigt at vide, inden du skal ud og optage. Og så har jeg valgt, at vi sammen skal ud og optage videoer. Vi skal ud på en smuk lokation og filme sammen, og det gør altså, at du sådan får lidt mere hands-on erfaring og får noget video, du også kan bruge til noget og arbejde videre med. Jeg personligt lærer allerbedst ved at have det i hånden. Så jeg synes virkelig, at det er en fed måde at lære, og når vi nu har brugt det første af workshoppen på at få alt det tekniske på plads, så giver det rigtig god mening at skal ud og afprøve det efterfølgende. Når vi er ude at filme sammen, så kommer jeg rundt og guider og vejleder, hvor vi også har fokus på det her med, hvilke bevægelser man skal bruge, hvilke vinkler der er gode at have, det kreative, hvordan vi fortæller en historie i vores videoer. Så kommer vi hjem igen og skal i gang med redigeringen, og jeg vil lige sige, at vi kan ikke nå desværre at gå igennem alt i forhold til redigering, fordi det er en hel verden for sig også. Men vi kommer til at gennemgå de basale ting. Du kommer til at sidde med de klip, du har været ude at optage, få dem sat sammen, få dem til at fortælle en historie. Jeg arbejder selv i redigeringsprogrammet Final Cut Pro, og det anbefaler jeg helt klart, hvis ikke du har et redigeringsprogram og har mulighed for det, så installér gerne Final Cut Pro, fordi det er virkelig brugervenligt, og jeg kender det 100%, så derfor kan jeg også vejlede dig 100% i det. Hvis du har et andet redigeringsprogram end Final Cut Pro, så er det også helt i orden. Jeg kan bare ikke garantere 100% vejledning, og det skal du lige være opmærksom på, inden du kommer. Men jeg vil selvfølgelig guide dig så meget jeg kan. Du vil altså gå hjem fra workshoppen både med teknisk viden, hands-on erfaring ude i produktionen af en video, hvis man kan sige sådan. Og du vil gå hjem fra workshoppen med en færdiglavet video, som du altså kan bruge. Der er kun plads til 6 deltagere på workshoppen, fordi jeg vil gerne skabe et trygt rum for læring, for spørgsmål, at jeg kan sikre mig, at jeg kan nå hele vejen rundt og vejlede. Det er et helt vildt dejligt netværk. Vi er samlet alle med den samme interesse inden for video. Workshoppen den koster 2.900 kroner eksklusiv moms, og husk, hvis du har virksomhed og CVR-nummer, så kan du trække det hele fra, og også kørslen hertil.
Hvis du har spørgsmål eller et eller andet, så skriv endelig til mig. Ellers så vil jeg glæde mig til, vi ses på workshoppen.